Rigtig hjertelig velkommen til DPU. Som nogle af jer måske vil se, så er jeg ikke Claus Holm, som egentlig skulle have fornøjelsen af at byde velkommen i dag. Han er desværre blevet forhindret. Så det er mig en stor glæde at kunne byde velkommen til den her konference. Jeg hedder Eva Silbersmith-Vialler, og jeg er viceinstitutleder på DPU. Vi har glædet os rigtig meget til den her konference, fordi den forhåbentlig varsler ny ære for, hvordan vi i fællesskab kan bidrage til kvalitet i fremtidens PPR. PPR er jo et felt i forandring, og PPR's opgaveportefølje har ændret sig betydeligt de senere år. I den kortlægning af kompetencebehov i PPR i de danske kommuner, som er udarbejdet af Centeret for Forskningsanalyse ved Aarhus Universitet, peges der blandt andet på, at de arbejdsopgaver og problemstillinger, som varetages i PPR i dag, ikke længere på hensigtsmæssig vis kan forstås ud fra et fagligt perspektiv eller en faggruppe alene. Tværtimod tegner der sig et billede af, at både bredden og kompleksiteten i PPR-arbejdet i dag synes at være sådan et omfang og en sådan karakter, at et flerfagligt samarbejde mellem PPR, skoler og dagtilbud, men også for andre forvaltningsenheder, er uomgængeligt. Og at et tæt samarbejde mellem forskellige faggrupper, såsom psykologer, pædagogiske konsulenter, er af afgørende betydning. Og det er jo også noget, der afspejles rigtig godt i den deltagerliste, hvis I har set på den, til konferencen i dag, hvor I kommer rigtig, rigtig mange steder fra og har forskellige faglige baggrunde. Formålet med den her konference er netop at skabe en platform for dialog. Et forum, hvor vi på tværs af fagområder og professioner har mulighed for en fælles diskussion og et samarbejde om de problemstillinger og udfordringer, vi ser i PPR i dag. I den omtalte kortlægning af kompetencebehovet PPR peges der blandt andet på, at PPR-medarbejdere skal have stærke analytiske kompetencer, som gør det muligt, står der, at foretage en teoretisk funderet og forskningsbaseret analyse. Der er her tale om nye og skærpede krav til opgaveløsningen, som både nødvendiggør en tæt dialog på tværs af faggrupper blandt de professionelle, men det stiller også nye krav til nye typer af viden, som for eksempel handler om, hvordan undervisning kan organiseres og udføres ud fra et inklusionsperspektiv, så flest mulige børn inkluderes i klassens fællesskaber. Som PPR-medarbejder skal man på en gang kunne arbejde praksisnært, altså i klasserummene og blandt børnegrupperne, men man skal samtidig have viden om læringsprocesser, om læringsfællesskaber, læsevanskeligheder, og man skal kunne fungere som sparringspartner for professionelle på skolerne eller i daginstitutionerne. Og man skal også kunne facilitere tværfagligt samarbejde og understøtte individuelle eller organisatoriske udviklingsprocesser. Opgaverne er med andre ord blevet mangfoldige, de er blevet tværgående, og de er blevet kompetencetunge. Og det kalder på både forskellige, men også stærke pædagogiske, psykologiske kompetencer og viden. På DPU har vi prioriteret feltet utrolig højt, og vi har taget flere initiativer ud over den her konference. For det første har vi etableret en forskningsenhed, den hedder Pædagogisk Psykologisk Praksis, som samler forskere på tværs af DPU, på tværs af fagområder med interesse for det her felt. Enheden arbejder altså ud fra forskellige teoretiske og metodiske vinkler, men med en fælles optagethed af at forstå pædagogisk-psykologiske praksisformer. Og der fokuseres på, hvordan forskellige tilgange, metoder, organisering og samarbejdsformer i PPR har betydning for børn, forældre, psykologer og andre professionelle samarbejdspartnere som pædagoger og lærere. Forskningsenheden arbejder blandt andet med temaer som børnefællesskaber i daginstitutioner og skoler, men også med forældresamarbejde, med tværprofessionelle samarbejde mellem skoler og PPR psykiatri, med udskoling, brobygning, forebyggende arbejde i dagtilbud, inklusion, social udsathed. Men der fokuseres også på, hvordan der kan skabes udviklingsmuligheder i den pædagogiske praksis.
Og derfor har vi set utrolig meget frem til i dag, hvor vi i fællesskab forhåbentlig vil få mulighed for at udveksle viden, samarbejde om at udvikle måske forskningsprojekter og finde fælles løsninger. For det andet har vi også taget initiativ til at udvikle vores kandidatuddannelse i pædagogisk psykologi. Og vi har i den udvikling været særlig opmærksomme på, hvordan vi bedst muligt kan klæde vores kandidater på til netop at skulle bidrage til at løfte de tværfaglige opgaver, vi ser i PPR i dag. Vi har derfor i udviklingen af uddannelsen været i dialog med flere aftagere, og det har blandt andet givet anledning til, at vi har besluttet for at udvikle et helt nyt fag, som vi kalder assessment og udredning. Faget har blandt andet fokus på udredningsmetoder til brug for assessment og evalueringer i arbejdet med pædagogiske og psykologiske problemstillinger i forhold til børn og unge. Og det er jo selvfølgelig vores forhåbning, at det kan bidrage til at klæde vores kandidater endnu bedre på. Vi skal i dag høre om, hvad forskningen siger om forskellige aktuelle problemstillinger i pædagogisk og psykologisk praksis, men der vil også være mulighed for i workshops i eftermiddag at diskutere en lang række væsentlige problemstillinger. Og det håber jeg, at vi får tid til. God tid til. Det er derfor mit håb, at vi med den her første dialogkonference kan stille et rum til rådighed for udveksling for såvel praktikere som forskere, hvor vi ud fra vores forskellige perspektiver og viden kan bidrage til mere samarbejde og erfaringsudveksling på tværs til gavn for PPR, men især til gavn for de børn og unge, som oplever vanskeligheder. Jeg håber derfor, at vi vil få nogle spændende diskussioner, og at vi vil blive beriget med nye indsigter. Lige om lidt så vil Dorte Korsholt, som er ordstyrer og moderator for konferencen, præsentere, tror jeg, programmet yderligere. Så her til sidst, så vil jeg blot sige rigtig hjertelig velkommen endnu en gang. Jeg håber, vi får en spændende konference. Og som sagt, er det forhåbentlig bare startskuddet til endnu flere konferencer af den her type. Velkommen til DPU.